banetog. Paluk fra Polen på bane 3. Og Mathilde Uldal Krammer. Hjemmebanen løber for Aarhus 1900. Georgina Adam på bane 5. Og endelig på bane 6. Kortema. Et stærkt felt, det her. Det er det. Men det er også... Og det, ja. Jeg tror, der er flere, der har vinderchance her. Ja. Selvom hun var fin i sin indledende Mathilde, så er det ikke afgjort på forhånd, det her. Nej, hun er en lille forhåndsfavorit, må vi sige, med hurtigste tid indledende. Og også hurtigste personrekord. Hun løb altså 7.39 i indledende heats. Og altså en sæsonbedste fra hende. Så super godt løbende ud. Men ellers er det også bane 3. Paulina Paluk fra Polen. Som vi har der. Og her har vi så Mathilde. Mathilde, som netop er skiftet til Aarhus 1900. Det bliver spændende at se, om hun kan udnytte hjemmebanefordelen. Vigtige point på spil til hendes rangliste. Med en sejr her, kravle rigtig godt op på den europæiske rangliste også. Der er starten gået til 60 meter finalen, og Mathilde med frem med en pressesort inde på bane 3. Og det er også bane 2, der kommer til slut. Ja, det bliver sejr på bane 2. Gudbjørg Jonas Bjarnerstort siger, der tager den til slut. Og så var der også en fin afslutning ude i banen for Georgina Adam på bane 5. Ja. Hun gik lidt i stå, Mathilde. Vi ser det igen her. 37 bliver hun godt med, men nu begynder det at knibe lidt. Ja, hun bliver 3-4 stykker. Ja, vi havde håbet på mere, men som jeg fik sagt, det er en jævnbyrdig finale, det her. Ja. Gode løber, der var med. Et lille upset, altså fra islændingen. Ja, der også får en vinderbuket. Overrakt lige straks.